Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg sidder her i aftensolen og nyder vejret. Jeg sidder og tænker lidt over, at I rigtig godt kunne lide min Get Ready With Me, og dem jeg har filmet med Sørf, hvor vi sidder og snakker og svarer på en masse spørgsmål. Men jeg har lagt mærke til rigtig meget at gå igen, og det er spørgsmål omkring gymnasiet. Jeg er jo færdig med 1.G. Jeg har faktisk læsefag lige nu. Jeg føler lige, at jeg har startet i gymnasiet. Derfor tænker jeg, at det var ret sjovt at lave en 1.G breakdown. En tidslinje gennem hele mit gymnasieliv, hvor vi kigger på nogle minder, hvor jeg snakker om nogle højdepunkter fra mit 1.G år, og hvor at vi bare hygger. Og så ved jeg rigtig mange af mine følgere skal starte i gymnasiet næste år, eller måske næste år igen. Og så kan I forhåbentlig bruge den her video som en guide. Jeg var så nervøs for rigtig mange af de her ting, så nu vil I bare høre mine tanker og mine oplevelser med det. Jeg har lavet en lang timeline over ting, der skete i mit gymnasieliv, som jeg synes var højdepunkterne. Lad os bare hoppe igennem. Jeg startede jo første dag i 1.G, og jeg filmede den dag, og jeg tænkte, vi sammen kunne se et lille klip. Godmorgen, Løkken. Jeg er klar til første dag af skole, og jeg glæder mig så meget. Så jeg er faktisk klar, og jeg er sådan... Ej, det var mega fedt. Resten af ugen bliver bare mega hyggelig med moduler, og jeg skal introduceres til alle fagene, og så skal jeg lave nogle aktiviteter. Og så på fredag er der jo putte tegnefest. Ja, ja. Moduler. Jeg kan huske, at jeg synes, det ord var bare sygt nøje. Den første uge af gymnasiet var noget af det hårdeste, jeg har prøvet. Jeg følte, jeg havde løbet et maraton hver dag. Det var så hårdt at møde så mange nye mennesker og være glad, smilende og nervøs. Der var så mange følelser, der kørte rundt. Og det er virkelig vigtigt, at man bare presser sig selv. Altså alt det der med at være nervøs. Alle er jo nervøs. Der er ingen, der kommer til at huske dig for 1.G, gjorde et eller andet. Det er så lige meget. Det er slet ikke pinligt. Du skal bare nyde det og have det sjovt. Selvom det er hårdt, og du er mega træt, så bliver du glad for det, fordi din første uge er synes den bedste. Jeg ville ønske, at jeg kunne gå i 1.G første uge for evigt. Inden jeg startede gymnasiet, gjorde jeg det, at jeg skrev en liste, hvor jeg skrev min mål for 1.G. Jeg skulle få et ungdomskort, jeg skulle jeg skulle være sikker på min studieretning, jeg skulle spørge det. Jeg lavede sådan alle mulige ting, jeg gerne ville. Og det synes jeg var mega rart, og så kunne jeg gennem året på krydset dem alle sammen af. Den første uge var der jo også det obligatoriske puttefest, for jeg kan huske, at jeg selv var så nervøs. Vores skole, lærerne og sådan noget, havde været meget sådan, ej, det støtter vi ikke, og og vores tutor er sådan, jo, kom. Så vi tog fredagen der første uge i Fælledparken, og så er det jo tegnefest. Man tegner på hinanden og ved t-shirt, og jeg kan bare huske, at jeg synes, det var den fedeste dag. Vi hyggede os så meget. Og jeg kan godt forstå, at det er lidt grænseoverskridende. Selvfølgelig kan man være ude for en ubehagelig oplevelse. Man skal bare passe sig selv. Jeg tror ikke engang, at jeg drak særlig meget. Jeg synes bare, det var fedt, at mine tutor i hvert fald var mega søde og guidede en. Og det var en mega god måde, hvor man lærte folk at kende, for det var meget loose. Første uge havde man fokuseret meget på sin GF og sin egen klasse, hvor her fik man lidt muligheden for at snakke med flere. Dog skal du have en ekstra t-shirt med for en sikkerheds skyld, for folk kan gøre på at rive dem op. Det er ikke fedt. Så bare lige have en ekstra t-shirt med i tasken. Ugen efter havde min skole den første gymfest. I kan godt se, der sker virkelig meget i starten. Den har jeg også filmet på YouTube. Det var noget cykelfest. Ærligt set var det en virkelig dårlig fest, men på dagen var den mega fed, hvis det giver mening. Første gymfest, det er bare... What? Det var i hvert fald crazy for mig. Jeg glædede mig så meget. Vi havde sådan noget warm inden, hvor vi var sammen med andre tredjegerne. Og det var bare så fedt. Så jeg tænker, at vi lige igen skal se et lille klip fra den vlog. Gymfester er ærligt talt overrated, men jeg tror ikke, jeg har misset en eneste i 1.G. Det er virkelig der, man møder mennesker og snakker med mennesker. Det kan godt være, at de ikke er så mega crazy, som man tror, når man går i folkeskolen. Men det er virkelig der, man mingler, og der, man hygger sig og warm inden. Det er seriøst noget af det hyggeligste. Jeg kan bare huske, at 1.G gymfest var noget af det, jeg glæder mig allermest til. Og det var altså mega sjovt. Så det skal du 100% ikke skippe. Så de første uger skal du bare have din kalender fri og kun fokusere på gymnasiet. Hvis du har fodbold eller sådan noget, aflyser du det lige den en gang. Første, hvad er det, 3 måneder af gymnasiet, går man jo i det, der hedder GF, grundforløbsklasser. Og jeg kan huske, at jeg selv ikke rigtig forstod det. Jeg var sådan, hvad? Er det ikke min rigtige klasse? Det var bare en masse mennesker, man gik med lige i starten, hvor at alle klasser har det samme forløb.
og så er der jo NV og AP-eksamener. Jeg synes personligt selv, at det var mega hyggeligt at gå i GF. Det var så rart, da man senere hen på året gik i sin rigtige klasse, at man bare kendte folk for sin GF lidt bedre. Der er rigtig mange gymnasier, som er kæmpe. Du har jo ikke muligheden for at lære alle at kende, men du har måske gået i GF med nogen. Og så har man lige pludselig en lidt større base for alle ens GF-venner, de er splittet lidt op. Og det synes jeg er mega fedt. Jeg følte, at jeg nogle gange gik lidt for meget op i lektier og sådan noget, men det betød ikke noget, for jeg fik ingen karakter andet end AP og NV. Jeg har lært fagene at kende, dem kendte jeg allerede fra grundskolen af. Så jeg synes virkelig, at man bare skal nyde det sociale der i starten, fordi alt andet betyder virkelig ingenting. Så på min skole var der gala. Gala havde vi i starten af året, og jeg ville ønske, vi havde det lidt senere. Jeg gik stadig i min GF-klasse der, og var stadig rimelig ny og kendte ikke nogen for de andre årgange. Og det var mega hyggeligt. Og der har jeg også lavet en vlog. Lad os se lidt derfra. Gala var mega hyggelig, mega fedt. Ej, det var sådan et flot sted og god mad. Jeg var lidt stresset over mit tøj, som altid, men det var mega fedt. Nu har jeg altså gået 1. G omkring 3 måneder, og det var tid til at starte nye klasser. Vi havde ønsket studieretning, og jeg valgte selvfølgelig SAFMAT og kom ind i min nye klasse. 1. C, der har jeg gået siden, og nu er jeg ved at være i 2. C. What? Det var som om at starte i gymnasiet igen. Kom i nye klasser. Det var lidt nervepirrende, men jeg skulle lige løse lidt op og tog lidt tid på. 3 uger efter vi havde gået i vores rigtige klasse, skulle vi på introtur, og den har jeg selvfølgelig også vlogget. Velkommen til den her video. Vi var taget en tur til Stævns, hvor vi boede i nogle dage, og det var bare seriøst den hyggeligste tur. Der var ikke meget, man skulle, man hyggede sig bare, og det var seriøst det fedeste. Jeg kom til at savne at gå i 1. G så meget. Men nu har jeg altså både gået GF, jeg har haft gala, jeg har haft fester. Nu er der gået et nyt år, vi er 2023. Halvdelen af mit 1. G er gået. Så blev det ferie, så var det tid til ski. Her kan vi bare se over hele Val Thorens og alle pisterne og... Så her kan I se. Så vi skal på ski! Woo! Solen den skær, det er fucking varmt. Jeg anbefaler alle fysikere til at tage på ski. Jeg er ligeglad med, at jeres regler har alle mulige koder med. Det er for 2. G'erne, eller det er for 3. G'erne, det der sidste år. Hvis du har fundet en base i din GF-klasse, meld dig til. Det gjorde mig og nogle veninder, og vi havde det så hyggeligt. Vi havde det så sjovt på ski, vi drak lidt øl, vi oplevede valitet, der var så smukt deroppe, og det var noget af det fedeste. Gymnasiet kan generelt godt være hårdt, venner. Det ved jeg, tro mig. Jeg havde optur, og jeg havde nedtur. November til februar, overgangen lige der for det nye år, var der lidt mange afleveringer, lidt mange lektier, tæt pakket, 4 moduler, skema, og man skal lige vende sig til det. Du skal bare finde din egen balance. Men på grund af, at det godt kan være lidt hårdt, gjorde jeg det, at jeg ligesom fulgte min fritid op. Jeg ved godt, jeg havde skole fra 8 til 4 måske, men alligevel tog jeg ud på café med en veninde. Alligevel tog jeg op i fitness med min veninde. Jeg synes, det er mega hårdt bare at gå i skole hele tiden. Det er ikke så hårdt for mig, hvis jeg også efter skole skal lave et eller andet. Jeg synes, at mega griner noget. Jeg synes, at fedt, dine dage er lange. Men de bliver ikke så lange, hvis du tilføjer noget, som gør den mega fed. Hvis det giver mening. Sådan har jeg i hvert fald bare tænkt, ej, det her det er en lortig dag. Hvordan gør den god? Ja, det gør jeg ved at tage ind og se en FCK-kamp eller et eller andet. Det gør måske også, at man bliver lidt mere træt. Men jeg synes i hvert fald, at min dag blev meget mere interessant og blev meget federe. Min dagligdag blev så meget mere attraktiv. Det var sådan, jeg kom igennem 1. G. Så vil jeg lige hurtigt også her nævne lidt om fravær. Fravær er så overrated. Altså, jeg var nervøs for, at jeg var syg. Jeg var sådan, jeg skal til skole, jeg kan ikke have fravær. Jeg havde måske været væk 2 moduler. Jeg var så bange for, at jeg fik et brev om, at det kan du sagtens. Du skal bare holde det under 10%. Og jeg siger ikke til folk, til fravær, til fravær. Altså, jeg havde ikke problemer med det. Jeg er endt ud på nu at have omkring 7%, tror jeg. Hvilket jeg engang synes er højt. Jeg ville ønske, at jeg havde udnyttet lidt mere. Jeg havde i hvert fald sparet på det første halve år, fordi jeg var så nervøs. Og det var ikke nødvendigt. Det er virkelig, du skal ikke være alt for nervøs. Jeg har lige afsluttet 1. G. Jeg havde 3 dages DHO. Vi havde det mega sent, jeg ved ikke hvorfor. Jeg skal op og forsvare den her den 8. Og jeg skal til eksamen. Jeg har trukket psykologi den 6. Og så er jeg done. Det er det. Jeg har lige 2 ugers læseferie nu. Jeg kommer til at hygge mig mega meget. Så det er sommerferie, så det er frost, det er koncerter. 1. G, det er done. Og så starter 2. G.
til august. Det var min highlights og råd til dig, der starter i 1. G. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt og fedt at høre med. Jeg må være ærlig, jeg tror, jeg var lidt mere nervøs, end du overhovedet behøver at være. Du får de bedste venner, du får den bedste start. Og husk, alle er nervøse ligesom dig. Alle har de samme tanker som dig. Bare nyd det. Helt klart mit råd, bare nyd det. Håber, I kunne lide den her video. I må gerne skrive, hvis I kan gøre det igen i 2. G. Men jeg synes bare, det var meget sjovt, nu når I havde stillet mig så mange spørgsmål. Og tiden er gået så hurtigt, og jeg er allerede færdig. Nu skal jeg bare have overstået mine eksamener, og så skal jeg på sommerferie. Håber, I kunne lide den her video. Husk at like, subscribe, tryk på klokken, alt det der. Og så ses vi forhåbentlig i den næste. Og held og lykke, hvis I starter i 1. G. Jeg glæder mig til at høre om det hele.